så blokken, og velkommen til den her video. Jeg har lige fået fri fra arbejde. Så ja, nu skal vi bare hjem. Lige i bad, fordi man bliver beskidt. Og så tror jeg ikke, vi skal gøre den her meget mere, for jeg har fundet ud af julelejret. Julelejret, det er helt dødt. Den bliver kun holdt i akslen nu. Så vi taber måske jul på vej hjem. Og skraver lidt på vej hjem. Men forhåbentlig når vi hjem. Vi håber. Vi krydser i hvert fald fingre. Og ja, det regner, eller det har regnet, så der er lidt vådt. Så må det ikke, det kan være, at vi skal sætte julelejret lidt, og så lige lave lidt streetdrifting. Det synes jeg. Og den tænker I får i point of view drifting. Og så håber vi på, at vi kan komme hjem. Vi ses måske derhjemme. Vi fucking kom hjem selv med meget, meget dødt julelejr. Det synes jeg næsten faktisk lige, vi skal bevise her. Prøv at se her. Nu løfter jeg lige op. Det er måske lidt dumt, at jeg driftede, som jeg gjorde. Eller som driftende, hvis I glæde rundt i regnvejret. Men alle og enhver ved, det er fucking sjovt at køre regnvejr i bagudstrukket. Prøv at se her. Se, godt video. Må se, hvis I lige lægger den her. Nu er det ikke mig, der rykker mobilen. Det er simpelthen kun hjul, der bliver holdt i akslen nu. Fordi hjulet er så færdigt. Så det ligger og kører sådan her hele vejen hjem. Så man kan sige, det er meget heldigt, at jeg ikke har tabt det. Det har været træls for min bagskærm. Men vi blev nødt til at satse det, plus det havde været ret sejt til vloggen, hvis det var sket. men ja. Nu venter vi på, at der kommer andre hjem end mig, for jeg gider ikke være hernede alene. Simpelt. Så. Vi ses lige om snart. Hurra. Læ. Ja, vi skulle egentlig have været ved TSM. Men det regner. Og det var lidt træls, fordi jeg havde faktisk to videoer, jeg kunne filme det op. Så det må blive til næste onsdag. Så i stedet for, så laver vi lortet. Hvilket også er nok det klogeste. Så jeg tænker, at vi skal i hvert fald skille en masse ad først. Men der tænker jeg bare, at jeg smider en timelapse på. Og den kommer her. Lidt. Så fik vi skæld. Lidt af det hele af. Så nu skal vi bare have slået det der lortehjulet ud. Og der bliver nødt til at vente til faren kommer hjem, fordi at, han ved, hvor alle dens
slå pres, løse lorteværktøj, ja. Plus, at han meget gerne skulle have en nyt juleleje med hjem. Så der går lige lidt tid, så vi må finde på en anden, der laver i mellemtiden jo. Og hvor svært kan det være? Jeg tror godt nok også, den der Axel, den er ved at dø faktisk. Der har været kriset derinde. Men ja. Lad os finde på en anden, der laver mens. Hurra. Lidt. Sagen er den, at far han først er fri i aften klokken lort. Og drengene besluttede sig alligevel for at tage til TSM. Så fuck jer drengen, fordi jeg lavede jo bil, så jeg gik ikke i bad. Nu skal vi ligesom køre. Men vi har da nogenlunde vasket fingre. Og så må vi jo bare tage den irriterende showbil. Og se om der overhovedet sker noget i sådan noget lort at være her. Men ja, vi får nummer en tos af køreturen. Så kom vi sgu til TCM. Kæmpe entré fra Greiners side i hvert fald. Så der siger jeg bare fuck. Men vi skulle komme til TCM. Der er mange biler i dag. Semi, det kunne godt være vildere, men det regner også. Så det er nok derfor. Men jeg tænker, vi bare skyder montage af nogle af alle racerbilerne. Nu kører du bare lige op ad en kantsten, så vi kan få den thumbnail. Vi skal bruge en thumbnail. Og så, I skal stå ude ved hjul. Åh, ja. Scrape nation, mand. Ja, bare sådan der. Og så lige op. Og så kun lige med front. Der. Og så skal I stå ude. Åh, et monstertruk. Fuck. Ja, skal vi stå? Ja, vi står på den tid her. Der kan vi se det. Sådan der, det er perfekt. Det er fandme thumbnail. Det er thumbnail. Så lav lige en brænder. Jeg kan ikke. Jo, vi holder den. Nej, den kan godt ikke. Det er dyrt. Så skal jeg lige tjekke, om jeg spørger bobfilter sig i år. Nej, jeg skal hæve sikringen. Brænderen. Hvad er det for toppen? Det finder vi ud af. Kom så, Greiner. Vi hæver på dig. Det bliver altså en god thumbnail, det her. Hvad nu hvis vi tager julekapslen af, så er der mindre vægt? Nej! Det har du aldrig gjort før. Hvor tager du ikke hans ventil heller af? Jamen det har jeg også gjort. Nå, det var min mand. Det kan jeg se.
Hvad? Nej, nej, det er fint, det er fint, det er fint. Det er fordi, du skal holde på klokken. Du skal holde på klokken. Nej, så er det kun én dag. Så er det kun én dag. Ja, der er to. Du skal bare holde skævt, se. Nej, ikke på klokken. Lidt længere frem, fordi det er fucking glad. Lidt længere frem. Prøv lige vinduet ned bag. Det er helt blæst, det her. Så, nu kommer på 10. Ny lokation. Oj, oh, ja. 180 og alt muligt. Hvem får... Det er ikke mig! Jeg filmer bare! Det skal du sige til ham her. Ham, ud og skille ham ud fra vloggen. Så må du lige sige noget til ham. Jeg havde altså, hvis det havde været min grund, jeg havde sat med blevet sur. Prøv at, altså, hvis de har gjort lært brænder ud foran min vej, jeg kan godt sige, at jeg havde væltet hans bil eller andet. Ja, ja. Altså, det er vælt bilen, eller hop på den, eller et eller andet. Skir med et skib, slå ham i hovedet. Så, nej, Greiner. Hvad laver du? Det er, jeg får voksenskæld ud, men jeg kender det gerne. Jeg fik bare at vide, at jeg har fået at vide af dig, din store løgnhals. Er ved du hvad, ude på den vej, der var jeg godt, for det var ikke på pladsen. Nej, nej, jeg sagde, det var det, du sagde, jeg sagde, vi skulle have en thumbnail. Det var ikke det, du sagde til mig før, men det er selvfølgelig ikke på kamera. Jamen, det er, nej, lige præcis. Det er fucking stickersvin, mand. Nej, mine stickers, de er i bilen. Ja, ved du hvad, jeg piller dem af nu. Åh, ja! Jeg ringer til Dyber. Hvad så, blokken? Nu sluttede TSM, sgu. Super fin træf, trods det dårlige vejr. Meget bedre, end jeg havde forventet i hvert fald på en onsdag. Rimelig meget regnvejr, egentlig. Men, ja. Der er ikke så meget andet end at sige, at tusind tak fordi jeg har set med. Og faktisk på det tidspunkt her, at I ser den video her, der er faktisk fødselsdag. Så det er jo egentlig fint nok. Så i morgen tænker jeg, at der kommer en fødselsdagsvlog. Det ser vi på i hvert fald. Men endnu en gang, tusind tak fordi I har set med. Smid lige et like og subscribe gerne til kanalen. Og så ses vi den næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my